Behøver jeg at tage en uddannelse for at arbejde i en butik? Spørger Karen. Bliksen, Karen Bliksen. Det at stå i butik handler jo kun om at stå. Det er nemt. Problemet er, at kunder stjæler med arme og ben. De fleste butikker bruger sådan en nemt her. Ikke specielt farligt. Men bjørnefælde her, den virker. Den skal lige justeres. Du kan også finde dig en rigtig erhvervsuddannelse på flerefagfolk.dk. Hej. Camilla spørger dumt. Skal jeg tage en uddannelse for at blive frisør? Nej, dumme Camilla. Du skal bare bruge et ugeblad og en rigtig god saks. Herfra er det ligesom at stå i butik. Hår krøller nemlig ligesom gavebånd. Sådan. Flotte krøller. Du kan også finde dig en rigtig erhvervsuddannelse på flerefagfolk.dk. Hej. Søren spørger, hvordan kan jeg blive fotograf? Det kan du blive lige her, Søren. Det er nemt. Sådan tager man et billede. Og højformat. Det er nemt. Og når først fingeren kører, lukker den op for en masse brancher. Tømrer. Maler. Det er nemt. Og ellers kan du blive pigefotograf. Du kan også finde dig en rigtig erhvervsuddannelse på flerefagfolk.dk. Henrik fra Esbjerg spørger, kræver det en uddannelse at blive landmand? Overhovedet ikke. Marker, køer og grise passer sådan set sig selv. Kun får trænger til at blive klippet en gang imellem. Jeg har en nem idé, så du slipper for at klippe dem så tit. Jeg har nemlig lagt mærke til, hvordan konen fjerner uønsket hårvækst, og derfor så vokser mine får. Det er nemt. Du kan også finde dig en rigtig erhvervsuddannelse på flerefagfolk.dk. Hej. Trine spørger, hvordan bliver jeg social- og sundhedshjælper? Det handler jo om at yde omsorg, Trine, og det lærer man altså ikke på en skole. Men jeg kan vise dig et nemt lille trick. Jeg har inviteret min far i studiet, og nu kan gamle mennesker jo godt lugte lidt af 2. verdenskrig. Men det er utrolig nemt at komme hørnen til livs. Almindelig eddike er en glimrende lugtfjerner. Nu skal hudteltet bare ud i solen og tørre en times tid, så dufter han frisk og ung igen. Det er nemt. Det er nemt. Du kan også finde dig en rigtig erhvervsuddannelse på flerefagfolk.dk. Velkommen til. Anders har skrevet, jeg vil gerne være murer. Skal jeg tage mureruddannelsen? Hertil kan jeg spare blankt. Nej, du skal bruge 2 ting. Mørtel og sten. Det er ligesom at være konditor. Det handler om lag på lag. Det er nemt. Mange krydser stenene ind over hinanden. Men det er både smartere og flottere at stable dem. Man lægger jo heller ikke lavkagebunden for skud, vel? Det var en dårlig sten. Så er vores mur færdig og bundsolid. Du kan også finde dig en rigtig erhvervsuddannelse på flerefagfolk.dk.